Kasper, du blev kampens spiller i dag. Ja. Hvordan synes du selv, det gik ind på isen i dag? Jamen, vores produktion var altid, så vi fik ramset vores steder op, som vi skulle, og bakspillerne de gjorde det, som de skulle. Og ja, det hele de gjorde bare som det. Hvad betyder det for dig at blive kampens spiller i dag? Jamen, jeg er jo helt oppe at køre, så jeg har aldrig nogen, jeg troede slet ikke, de ville give mig en stemme eller noget som helst, så det jeg er helt oppe. Hvordan, efter den kamp, som vi spiller i dag mod Black Bears, hvordan ser du så vores mulighed for at vinde de næste kampe? Altså, Black Bears var et hårdt hold, men vi er nok stolt. Få noget mere træning i, noget mere fodbold, og lære at spille mere rundt. Altså, det er det. Sidste gang vi spillede mod Vojens, der vandt vi en forholdsvis overbevisende sejr. Hvad skal vi tage med fra den her kamp her, som gør, at vi vinder den igen? Altså, jo mere vi kommer ud og om sig med vores skift, jo bedre går det. Jo mindre træt bliver det. Så jeg synes mere af det og masse sammen. Tak for det. Så det gør det. Tak skal du have.